Det her med idégenereringsdelen og få lov til at være kreativ, det var noget, jeg havde behov for. Mit navn er Christen. Jeg er uddannet markedsføringsøkonom og læser innovation og entrepreneurship. Du får lov til at få en masse mennesker, der simpelthen har så meget energi og så meget lyst. Og det gør ligesom, at det hele løfter sig. Det er jo ikke bare en uddannelse i en masse faglige ting. Det er også en uddannelse i din person. Jeg hedder Nadia, og jeg læser en professionsbachelor i innovation og entrepreneurship. Jeg kan anbefale uddannelsen til folk, som er villige til at tænke ud af boksen. Fordi hvis du virkelig har lyst til at lægge mange timer i den her uddannelse, så kan du få både med lærerne og de folk, der går rundt om dig, du kan gøre alt. Så hvis du har lyst til at sidde og arbejde og virkelig ønsker og prøver at skabe din idé, så er muligheden der, men det kræver timerne, og det er også ud over de normale studietimer, du sidder og læser. Innovation er jo en enormt ustruktureret proces, så man skal også være af den kaliber, at man tør læne sig ind i processen og stole på, at underviserne har styr på det. Jeg hedder Maria. Jeg er underviser på professionsbachelor i innovation og entrepreneurship på Erhvervsakademi Aarhus. Jeg tror, det vigtigste det er, at man er nysgerrig på ting og sager helt generelt, når man arbejder med innovation. Man skal ikke være kreativ, man skal være god til at unlearn og sørge for, at alting kan gå i en proces. Og man skal være lyttende i forhold til, hvad der bliver sagt. Specielt når man prøver at idégenerere. Når man sidder og snakker med en masse mennesker, så kan man begynde med at koble ting. Så det kan godt være, at du ikke kommer på den fede, dybe idé, men du kan få en proces i gang med en anden en, der måske er mere kreativ, som du vil kalde det. Jeg tror sådan, vi alle sammen på en eller anden måde har en eller anden form for krudt i røven. Vi kan sige, altså vi har alle sammen lidt et barn inden i os. Jeg synes, vi er nogle meget sjove mennesker og nogle vilde mennesker nogle gange. Mange krøllede hjerner samlet i en meget lille gruppe. Så nej, man behøver ikke at være kreativ. Man skal bare stole på processen, og det er vigtigt. Man bliver jo det her, der hedder en eller anden form for entreprenør eller intraprenør. Det vil sige, at man jo starter sin egen virksomhed. Der ser vi jo nogen, der går den vej, eller man starter i en eksisterende virksomhed. Altså, jeg tror, der hvor jeg nok er mest sådan engageret, det er, når vi har noget omkring trends, og noget, hvor vi får lov til at tegne, og noget, hvor vi får lov til at hvad kan man sige, analysere på andre mennesker. Altså kigge på, hvorfor folk gør, som de gør. Det synes jeg er super spændende. I andre uddannelser der er det fagopdelt, at du har et fag, og så kører du det. Her der prøver vi at integrere det hele i et stort projekt. Det vil sige, at du bliver udsat for nogle lidt andre ting, fordi du ikke er så fagopdelt i at have kun et fag, f.eks. markedsføring, et fag, innovation, et fag. Det flyder lidt mere sammen. Men, jeg vil gerne arbejde med salg, og specielt det entreprenante salg, hvor du er mere lyttende, og det er også det, vi har meget på studiet om, at det er ligesom en anden måde at gøre tingene på. At vi ikke, ligesom på markedsføringsøkonom, måske pusher lidt mere og prøver ligesom at fange folk her, der er det lidt mere interagerende, og man lytter til, hvad du vil som kunde, og ligesom finder ud af, okay, hvordan kan vi komplementere det bedst muligt, og det er virkelig spændende. Den er så specielt anderledes, end hvad man er vant til, og det her med, at hvis man gerne vil ud og lave sin egen startup, eller arbejde i en virksomhed, og er med på forandring og innovation, som jo er vejen frem, så er det jo derfor, man skal være her. Og man får jo nogle tools, der er super relevante. Alt fra Google Sprint, design thinking til projektledelse. Det er jo super relevant i en virksomhedskontekst efterfølgende. Det grundlæggende for mig, det er noget, hvor jeg kan arbejde med andre mennesker. Hvor jeg kan være konsulent, eller gøre folk mere kreative. Dengang jeg tog uddannelsen, var jeg sikker på, at så kan jeg altid hoppe tilbage til det gamle, og så bare sådan sige, at det her det var min mulighed for at skabe en virksomhed, og det var det. Lige nu der sidder jeg og tænker, at hvis det ikke går, så kan jeg jo lave alt muligt fedt for andre virksomheder, hvor jeg kan komme ind og hjælpe, og ligesom få lov til at bryde sådan en, altså forestille dig en gammel virksomhed, som har gjort det samme i mange år, og få lov til at vise dem, hvordan man kan få mere ud af det. Det er fedt. Altså det skaber en energi, og det er det, jeg ligesom får lov til at leve af.